Jamen, jeg synes, det var super fedt at komme ud på landevejen af anden omgang. Jeg nåede jo at tænke, at jeg ikke var så bange for det, fordi nu havde jeg prøvet det en gang, da vi kørte ud til Rydberg. Men jeg havde lidt svært ved at finde koblingspunktet mere end en gang. Så det gjorde så, at jeg kom til at give lidt for meget gas, og derfor rykkede Kawasaki'en rigtig meget i første gear. Og det gav nogle lidt utrygge situationer for mig. Men altså, det skal jo trænes, det skal øves. Og det er også derfor, at vi har de der gule veste på. Det er også bare for, at folk de kan se, at vi er nye i trafikken. Hele det hold, jeg er på, har alle sammen bilkørekort. Så jeg var lige ude på en cykelsti. Og ikke sådan super smart. Og så skulle jeg lave et højre sving, hvor jeg i stedet for bare at svinge til højre med det samme, kommer simpelthen til at køre lige ud i svinget. Og så dreje til højre, og så kom til at give for meget gas. Så jeg ender faktisk over i modkørendes bane, i deres venstre svingsbane. Der var heldigvis ikke nogen. Men hold kæft, jeg fik et chok. Og det gjorde bare, at jeg tænkte meget mere over det. I slutningen af vores køretur, der er vi lige inde og tanke. Og der foreslår Pau mig, at nu hvor jeg måske har lidt svært med koblingspunktet på den Kawasaki, jeg er på, at jeg næsten skulle prøve Honda'en. Og det er sådan en Honda CB 650. Det er en 4-cylinder, hvor Kawasaki er 2-cylinder. Så den hakker måske ikke lige så meget i starten, og det er det, jeg går og faktisk altså, er lidt utryg ved. Så jeg får skiftet og får lige 10 minutter på den, og det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt. Og det viser også bare, at man skal altså prøve lidt forskelligt, før at man finder ud af, hvad man måske foretrækker frem for noget andet. Så jeg var egentlig rigtig glad for, at den tur den blev afsluttet på en positiv måde, at jeg kom over på Honda'en. Da vi skulle ud og køre bykørsel, der starter jeg på Honda'en. Jeg skal selvfølgelig også lige vende mig til den nu, fordi at jeg har på en eller anden måde i mit hoved troet, at jeg skulle køre ligesom på Kawasaki'en. Koblingspunktet ligger selvfølgelig et andet sted, og den giver spark et andet sted end Kawasaki'en. Men det var faktisk en rigtig god oplevelse. Jeg har været rigtig bekymret for at skulle køre bykørsel. Fordi så var der lige pludselig mennesker, og så kunne man jo i den grad være til fare for andre, hvis man nu ikke gjorde det ordentligt. Men jeg synes, det var en rigtig god tur. Og vi var så heldige, at vi ikke var ude i myldretrafik. Så vi kørte rundt ind i Randers på nogle af de der super stejle gader. Og jeg gik der også bare i stå en million gange, føles det som. Men det var stadigvæk en rigtig god oplevelse. Og jeg var ikke til fare for andre, så vidt jeg lagde mærke til. Så her er den anbefaling ikke at bruge forbremsen til at holde stille, men kun bagbremsen, så din hånd kan koncentrere sig om gassen. Er det godt, at der er nogle meget pæne lejligheder hernede? Ja, der kobler jeg ud hele tiden, ind og ud, for lige at give det gas, indtil du kan se, at bilen bevæger sig i sådan et tempo, at du kan blive ved med at blive på gassen. Stille nogle fil på koblingen. Ja, se hvor smooth du kører. Kør mere smooth, end jeg gør. Ja, det er den der forbremse, den kan du ikke rolig. Da turen er slut, der skal I køre motorcyklen ind i teorilokalet. Nå, har du også det med? Da vi afslutter turen, der skal vi parkere motorcyklerne inde på Lisbeths køreskole. Og vi skal ind af en lille dør. Der har sådan en lille opsats, et eller andet, og jeg går igen i stå en million gange. Fordi jeg kan åbenbart ikke rigtig give gas, samtidig med, at jeg bliver ved med at holde på bremsen, fodbremsen. Så kommer man ikke så langt frem? Så kommer man ikke rigtig så langt frem, nej.
det var lidt spændende. Men jeg var lidt bange for, at jeg ville køre ind i døren, fordi det var altså lidt smalt. Men den kom op til sidst med kyndig vejledning fra Pau. Er du færdig med det pillende? Nej, jeg skal pille noget mere, når vi kommer hjem. må jeg egentlig være sjov? Ja, ja. Okay. Og hvis man sådan skal samle en oplevelse med dengang og nu, hvad skal der så især ud? Jamen, det er jo 10 år siden, at jeg har taget kørekort, bilkørekort. Ja. Og jeg ville ønske, at jeg havde haft Pau dengang. Det var ikke fordi, der var som sådan noget galt med ham, men han kunne godt finde på nogle gange at råbe af mig i bilen, og så bliver man kraftigt med forskrækket. Ja. Og Pau, han er bare pissegod. Altså, det er ligesom, jeg føler, han tuner ind til hans elever, hvad de hver især har brug for. Og jeg har brug for en, der bare snakker stille og roligt og pænt til mig, og joker lidt med, hvor dårlig jeg måske er til at køre motorcykel. Ja. Og det er han bare virkelig god til. Altså, han er i mit hoved, der er han en 5-stjernet kørelærer. Han er så god, og han laver stadigvæk jokes til teoritimerne, så det ikke alt sammen er super kedeligt. Jeg kan klart anbefale Pau og Randers afdelingen. 100%. Hvad er det, der skal ske? Vi skal på motorvej. Og jeg er mildest talt spændt. Jeg er meget nervøs for det. Mm. Det vil jeg gerne indrømme. Hvorfor det? Fordi at det, jeg har aldrig kørt over 80. Altså, jeg er hende, der er den gamle dame, der ikke kan følge med alle de andre. Jeg hygger mig så meget på 60. Altså, så det bliver spændende at køre dobbelt så hurtigt. Ja. For vi skal op på 110, fik vi at vide. Og så har vi fået nogle fifs til, hvordan at vi skal kigge os over skulderen, fordi vi skal selvfølgelig stadigvæk kigge vores spejle og vores blindevinkler. Hvis du gør det på motorvejen, så kan man godt få sådan en eller anden vej. Hvad er det så, du er nervøs for? Jamen, jeg tror bare, det er tanken om, at hvis der går noget galt, så dør du. Fordi du kører så hurtigt. Altså, det er bare... Altså, man er bare så blød på en motorvej. Det er man også alle andre steder, og det har jeg også godt forstået ved at køre motorcykel. Hvad er der så sådan med hensyn til motorcykel, og hvad du skal gøre anderledes? Nu skal du til at give noget mere gas. Er det en af de ting, du skal tænke over? Ja, det er det. Meget. Altså, jeg skal jo helt sikkert tænke over, at jeg skal give en helt lille mere gas. Og ja, altså, jeg har som sagt ikke været over 80. Så jeg skal jo helt op i 6. gear. Under bykørslen, der tror jeg ikke engang, jeg var over 3. Det har så også fået lidt hug for, at jeg lige skal komme op i gear. Så jeg glæder mig. Så er det allerede derhenne ved de grønne skilte, når du skal op til højre. Det er allerede der, du skal begynde at komme op i fart. Nu skal jeg nok holde munden. Jeg husker. Træk vejret dybt. Læg alle de der fødselsvejrtrækninger. Igen. Hænger til. Så giver noget gas. Så giver noget gas, giver noget gas, giver noget gas. Mere gas, mere gas, mere gas, mere gas. Mere gas. Mere gas. Mere gas. Gas. Kør bare på. Ja, lidt. Altså, det var godt, men det jeg kan for satan, jeg kan bare mærke, at jeg var sådan helt... Det var motorvejen. Og så er det nu, vi har demokrati. Normalt er der 3, derfor så er der altid vandt vinder, nu er vi 2. Så nu kan vi Therese ikke have en nemogjort. Men jeg kan have 2 veje hjem herfra. Den ene den foregår på motorvejen. Og den anden den foregår på sådan små, sjove, kringede landeveje.
hvor man virkelig får lov til at vise motorcyklen. Jeg tror, det er den. Er den sidste? Ja. Jo tidligere vi kan gøre tingene, jo mere overskud har vi til at gøre det, vi skal gøre i forhold til orienteringen, når vi kommer hen i svingen eller hen i krydset. Ja. Vi skal ud og så til venstre hen for enden af gruset. Vi kommer til at køre i den der op. Det var spændende. Jeg var super, super nervøs, nærmest bange for det inden. Men vi fik nogle gode prejlepunkter, vi fik nogle gode instrukser, inden vi kom derud. Ting, vi skulle være opmærksom på osv. Så det var super, super godt. Pau er pissedygtig på den måde. Og så var det sværeste sgu nok egentlig, det var rampen op til motorvejen. Simpelthen bare det der med at fatte, at man skulle op i fart hurtigt. Og det har vi ikke prøvet før, ikke på samme måde. Så jeg kan mærke, at jeg står sådan, at jeg har spændt så meget, så jeg er helt ondt i min håndled og fingre nu, fordi jeg bare har spændt så meget. Men det var fedt, og det var ikke lige så farligt, som jeg havde gået og frygtet. Så det var nice. Jeg kan godt mærke, at næverne, de sidder sådan stadigvæk i kroppen, og man er sådan, Men det var fedt. Det var jo den her, hvor det var, at jeg kom ud på cykelsti og hele lort. Og det var også derfor, jeg skiftede over. Fordi at... Det var nemlig motorcyklens skyld. Hvad så? Det her motorcyklens skyld. Godt dig. Hvad er det? Jeg kørte på Kawasaki, så kørte jeg fra cykelstien. Så skiftede det. Det var nemlig motorcyklens skyld.